Det her, det er Beredskabsstyrelsens oppustelige redningsflåde. Man skal være to mand til at håndtere den, og man skal sørge for at bære den så langt frem til der, hvor man skal anvende den som muligt. Flåden, for at komme lidt tættere på, så kan I se, den består af en række kamre. Først og fremmest, så er der et stort luftkammer ned i bunden. Bunden, den bliver rigtig hård, når man puster den op. Ligesom man kender fra sådan nogle stand-up paddling boards, så den skal være rigtig hård. Og så er der en vuls til vejen omkring, som har et række kammer også, som også skal fyldes op. Der er herover nogle ventiler, som skal, hvor man sætter pumpen i. Og der er altså to typer af pumper. Der er både en manuel pumpe, og der er en pumpe, hvor vi bruger en røgdykkerflaske. Den ventil her, den skal lige lukkes til, så den virker som ventil. Den skal kunne give sig her. Og så er der en overtryksventil, således at man altså ikke kan komme til at putte for meget luft i, så vil overtryksventilen lukke det overskydende luft ud her. Lad os lige prøve at tage den manuelle i her. Og den sætter man simpelthen bare fast i her, og så pumper du bare sådan. Og den skal have et let overtryk, så det vil sige, at man føler bare på vulsen, når den lige er stiv, så er den pumpet fint op her. Ja, bare stop sådan. Det er fint. Der er også en anden måde at fylde luft i den på. Det er ved hjælp af en røgdykkerflaske. Der følger et første trin med en slange på. Den skruer man ind i en ganske almindelig 300 bars røgdykkerflaske, komposit eller stål, det er lige meget. Og så sætter man stussen til. Sådan. Og så må du gerne åbne op. Man styrer påfyldningen op fra selve flasken af. Og det man selvfølgelig skal være opmærksom på nu, det er, at første trin herfra, den bliver kold. Den begynder at ise til, ligesom man kender det fra røgdykkerne i regulatorerne. Og bunden, som jeg sagde, den skal være hård. Så den må godt få godt med luft. Og prøv bare at stoppe der sådan. Og så husker man lige at sætte beskyttelsesproppen på ventilen. Og så mangler vi bare den sidste side herovre. Den ventil, der sidder herindefra, den er skruet ind, når man pakker den sammen, så kan man ikke få luften ud af systemet. Så derfor er det lidt vigtigt, når man lige starter med at skal pumpe den op og dreje den, så den virker som ventil herindefra. Det ved man, når man kan presse den ind sådan her. Så sætter man slangen i her. Og den skal lige dreje, så den får fat hernede. Og så må du gerne starte sådan. Og så sætter man lige beskyttelsesproppen på her. Så er flåden klar til at komme i vandet, og den skal altså betjenes af to mand, så man kan bære den ud. Det er jo et nyttigt værktøj. Den kan bruges til persontransport, men det kan også bruges som en platform til værktøj, når man arbejder i vort miljø ude i vandet. Ja, når man er færdig med at bruge flåden, så lader man den være, som den er, oppustet. En bag i et køretøj, og så tilbage igen på centret, hvor vi reserverer den færdig der.